Første fisketur på nordkysten i lang tid. Det bliver lidt spændende. Jeg kan næsten ikke huske, hvordan det er heroppe. Jeg tænker at gå hen ned mod den båd dernede. Og så begynde at fiske lige så stille mod øst. Så tror jeg, at jeg har vinden med mig. Det virker som om, den kommer lidt ude fra det område derude. Så men ikke vi får det til at fungere, det tror jeg. Det ser spændende ud. Nogle tangbælter og nogle badekar herinde. Så en revl, der kommer derude, og så et badekar mere. Jeg ikke det kunne holde en fisk eller to, det her, det tror jeg. Jeg tænker lige at gå ud på den anden side derude til. Så giver vi et skud hen her, og så ser vi, at der er noget. Jeg er på indersiden af revlen derude. Rørflue på med et dobbeltkrog, der er vendt opad, således at det ikke hænger i tangen. Det tænker jeg, det er fint. Selve fluen er en lille vinterulv, som pink fasanfjeder, fjer.